Og der har jeg rigtig gemt det herinde, sådan, så der ikke er nogen tyve, der overhovedet kan finde det. Meget, meget godt, så skal jeg lige til det gønne der. Sådan. Okay. Jeg skal lige have det op. Ja, det var lidt en streg i regningen. Ja, hallo? Ja, hallo, det er mig. Jeg vil lige høre om om du stadig laver det der med pengeskabet. Gør du det? Okay, vent 2 sekunder, bliv lige hængende, der er nogen ved døren. Egon, jeg kan kun sige, at det var rigtig, rigtig godt, du var kommet. Jeg har store problemer. Det er derovre, og det er en ægte franchise, og den er lige til at gå til. Ja, jeg har en pen. Skide godt, Egon. Hvad skal du bruge? Jeg skal ikke bruge noget. Jo, selvfølgelig skal du bruge noget, Egon. Du skal da bruge en, eller en elastik, eller en madpakke, eller 20 balloner. Du skal bruge en Wonderbra, 2 autonome. Du skal bruge et billede af Thor Nørretranders. Du skal da bruge et eller andet, Egon. Det eneste, jeg har brug for, er ro, så jeg kan koncentrere mig. Okay, Egon, du klarer pengeskabet, jeg klarer publikum. Så er det altså meget vigtigt, at der bliver helt ro herude. Meget ro. Shh, Egon i gang. Sådan, Egon, så er der ro. Ej, hvor er det spændende. Det er, jeg ved godt, det er min eget pengeskab. Det er vildt spændende. Det er Egon, der står derovre. Ja, wow. Undskyld nu, jeg skal nok være stille, Egon. Det er fantastisk. Sådan er Egon. Aldrig svigter. Drejer lidt her, drejer lidt der. Sådan hjemme. Den sidder altid lige i skabet. Hvis der er en, der klarer den, så er det Egon. Man kan altid stole på Egon. Egon er tilbage. Hvad kan jeg sige? Egon, det er vildt. Det er Egon. Det er min gode mand, Egon. Sådan. Egon. Tak for hjælpen. Jeg vidste ikke, hvordan jeg skulle have klaret det. Egon, mine damer og herrer. Egon, tak for det, Egon. Jeg vidste, du kunne stille det. Egon Olsen, en legende, mine damer og herrer. Skide godt, Egon. Skide godt gået.